Leiland i Hospitalsgade skifter navn. Grunden til det skal findes i, at butikken har opsagt deres samarbejde med Lejekæden. Fremover vil Leiland samarbejde med Kids Cool Shop. Så vi har jo opsagt vores medlemskab af Lejekæden for et halvt år siden, og er gået ud af det her per 1. januar. Og så skulle der ske noget nyt, og vi kunne selvfølgelig ikke være frie og ikke finde på noget, så vi var nødt til at have noget og støtte os op til at lave et koncept, der var mindst lige så godt som Lejekæden, til at være vores udgangspunkt, at vi ville lave noget, som var mindst lige så godt og gerne bedre. Og det synes vi har med Kids Cool Shop. Det er jo selvfølgelig et helt nyt projekt, vi har sat i gang og sat i søen, men som det ser ud lige nu, så kan man godt stille forventningerne højt. Det helt store spørgsmål er så, hvad der kommer til at ske i forbindelse med skiftet fra Lejekæden til Kids Cool Shop. Som udgangspunkt, som jeg også har sagt til mange af vores kunder, så er der ikke den store forskel, når man lige træder ind. Butikken er den samme, som vi kender, personalet er det samme, og kan man sige, hele setup'et er i princippet det samme i butikken. Det, der kommer til at ske, det er nogle varegrupper, hvor vi måske går lidt mere ind i, hvor vi har de sidste 4-5 år har vi gået lidt væk fra multimedia, altså computerspil, hvor vi så helt naturligt vil gå ind i det igen. Vi vil ikke fylde halvdelen af butikken op med computerspil, men vi vil i hvert fald have mere, end vi har i dag. Derudover vil vi gå ind i nogle mere specialvarer, som man måske ikke lige ser på, kan man sige, på det danske marked, eller noget, der man måske har set i udlandet, som man gerne vil høre, om vi kan få, og så har vi måske mulighed for at få fat i det, fordi at vi er linket op med Cool Shop, som har et meget stort logistisk system, sådan worldwide, hvor de kan gå ind og finde nogle lager, som vi normalvis ikke har adgang til som lille legetøjsbutik. Facaden på butikken i Hospitalsgade kommer også til at gennemgå en forandring. Vi sætter et par Kids Cool Shop skilte på facaden i stedet for Lejekæden, helt naturligt, da vi nu er ude af Lejekæden og bliver Kids Cool Shop. Men ellers så de fysiske rammer bliver det samme. Vi laver ikke blot gulvtæppe over det hele eller maler væggen lyseblå. Det bliver som man kender det, og så langsomt og gradvis vi vil prøve varegrupper af, og hvis kunderne efterspørger store havetrampoliner, så er det godt være, at vi begynder at have det på en eller anden finurlig vis. Eller noget andet, hvor vi kan reagere hurtigt på kundernes ønsker og efterspørgsel. Den 19. januar sender butikken et nyt katalog på gaden, og uden at sige for meget, kan ejer Søren Nielsen dog godt afsløre, at butikken kommer til at bune med gode tilbud. Så det bliver sådan en god prisfest, som man kender det, når man laver nyt navn, åbner ny butik. Sådan en vil vi også lave, og ligesom også for at øge kendskaben til vores navn, at Kids Cool Shop kan noget, som er helt særligt.